Har jeg nogensinde tænkt på, hvad der skal ske med den her bil? Måske er alting blevet så skidt omkring den, at hun føler, hun bliver nødt til at starte. Hvorfor er et nyt sted? Men han bliver nødt til at blive. Min bedstefar, han døde for et halvt år tid siden. Der er ligesom langt fra det at være i live til det, som ikke har været med.